Som værnepligtig kommer du også på øvelse, og der kommer du til at skulle sove ude i skoven. Og der kan du ikke slæve din seng med og dine madrasser. Derfor har du fået udleveret det sæt, der ligger her foran, som er det, vi kalder et restudstyr. Der er et liggeunderlag, som man ligger varmt. Der er en inderpose, som kan suge sveden. Der er selve soveposen, der sørger for, at du kan holde rigtig godt varme. Der er et overtræk til soveposen, der sørger for, at du ikke bliver våd. Og så er der det, der hedder teltrubrikken-sæt, så du kan bygge et lille telt, det der kalder vi en bivak, så du kan ligge ekstra godt derinde og passe på dine ting og sager. Hvis vi starter i den ene ende af det her, med liggeunderlaget, så kommer det sammenrullet, som det er her. Den type, vi har her, der er det ligegyldigt, om man bruger den ene eller den anden side øverst. De er lige gode. Det er ikke særlig tykt, men det er det, der hedder lukkede celler i skumgummiet. Det vil sige, at det kan ikke suge vand, så det bliver aldrig gennemblødt. Der er en masse luft ind i det. Det gør dels, at man ligger blødt, og det gør dels, at det holder varmen oppe og kulden væk fra en selv. Så det er det, man lægger ud på jorden. Det næste, man så kan bruge, det er faktisk overtrækket til soveposen. Det er et vandtæt overtræk. Det er også membran, ligesom vi kender fra forskellige regntøj, lignende ting og sager. Så det holder også vandet ude og sørger for, at sveden kan komme ind igennem. Det, der er specielt smart ved det her, det er, når man skal ud af det, så spreder man bare armene, så åbner lynlås og tryklås af sig selv, uden at man skal sidde og fedt med det. Når lynlåsen så er lukket, så kan man se de her to flapper. Og det er simpelthen for at beskytte lynlåsen, så der ikke kommer vand ind igennem den. Og inde i den her propper man så sin sovepose. Den har man i den her. Det hedder en kompressionspose. Det vil sige, når man skal nu have den ned i rygsækken, så er der alle de her ramme, som man kan stramme til. Det skal man ikke gøre, når man bare har den liggende, men når man skal bruge den i rygsækken, så lukker man en masse luft ud af den nu her. Og så er den faktisk kommet ned og fylde cirka det halve af, hvad vi havde før. Skal man ikke have den liggende i rygsækken, så skal de her være løsnet hele tiden. Den her, den er rigtig god varm, og den holder fint temperaturen ned til mange graders frost, mere end I kommer ud for. Sørg nu for altid at have ansigtet ud af den her. Ligger I med hovedet ned i og ånder ind i den her, så kommer der ekstra meget kondens ind i den, så bliver den våd. Når den er våd, så fryser man. Når man har sovet i soveposen, så vil man have sved i den. En del af sveden bliver taget af den her inderpose, I har i, en lagenpose. Men om morgenen, når man skal op, lige lyne soveposen helt op, vende vrangen ud på den, og så lige ryste den, så vil det kondens, der sidder på den, det bliver rystet af, og så er der lidt mindre fugt, I pakker væk. Når man skal den ned i posen igen, så lad være med at rulle den pænt. Bare fat posen, og så prop den ned i. Bare prop, fordi de fibre, der ligger inde i en sovepose her, hvis man ruller dem, så vil de altid blive rullet på samme måde, og derved blive beskadiget. Inderposen, og det er for at tage det værste snavs og det værste sved fra soldaten, og sørge for, at det bliver i den her, og ikke kommer ud i selve soveposen. Den her er noget nemmere at vedligeholde, end soveposen er. Der er nogle små snørebånd inde i den, eller snøre, så man kan binde ting fast, så de ikke bliver væk, når man ligger derinde i. Det var sådan set selve sovedelen. Når vi så skal være ude, og du skal ud og sove, så har du fået udleveret en teltflage, som er et meget, meget stort stykke stof. Der er vandafvisende, et antal pløkke og nogle barduner. Tænk nu over, det vil de sergeant også sige til dig, hvor kommer vinden fra? Således når man bygger sin bivak, så byg den, så den er skærmer for vinden og ikke suger vinden ind. Så igen her, fugtig klud, lige tør den af, bred den helt ud. Pløkkene, som I får udleveret. Dem, der har prøvet at arbejde med pløk før, ved selvfølgelig godt, at hvis man sætter den lige ned, så er det nemt ved at blive trukket op. Sætter man den skråt i den retning, hvor trækket nu skal være, så holder den meget bedre. Vedligehold vaskes under vand. Lad være med at smide dem i vaskemaskinen. Det ødelægger vaskemaskinen. Pløkken skal nok holde til det, men vaskemaskinen er noget dyrere end det her. Så lige skyld dem under hænden, tør dem af, så er de klar igen. Bardunerne, når man skal sætte dem fast i et eller andet og sammen om et eller andet, så kan man enten, hvis man nu siger, at den her er en pind, den skal rundt om, slå den rundt om, og så trække den omkring igennem krogen. Eller man kan bare sætte de to kroge sammen, så har man en der også, der kan blive længere, end den var før. Jeg vil anbefale, når du skal sove, skift undertøjet, inden du går i seng. Inden du skal sove, rent tørt undertøj på. Jo mere tøj du har på ned i soveposen, jo større risiko for dig, at du kommer til at fryse. Så derfor den varmeste søvn vil være skift til undertøjet lige inden, hvis det er om vinteren det lange undertøj, hvis det er om sommer det korte undertøj, og så kryb i posen.